Godmorgen alle sammen. I dag vil jeg lave et lille hurtigt mini-album med nogle rester. Jeg viste jo forleden dag, hvordan man lavede den her læderpapir med sådan en effekt her. Det var til det andet album, som vi har gået i gang med, hvor jeg har lavet coveret. Nu vil jeg godt vise, hvordan jeg laver et lille mini-album. Jeg har nogle rester tilbage her. Det er sådan et her mini-album her, jeg tænker. Bortset fra, at der så bare lige skal et cover på. Som sagt, jeg har nogle rester liggende her. Vi tager 4 i hver bunke. 1, 2, 3, 4. Og så skulle der gerne være 4 også her i. Sådan der. Og så skal man sørge for, at de ligger lige over for hinanden her. Sådan der. Hvis jeg gør den ned. Man tager den næste her. Og igen sørger for, at den ligger lige over for hinanden her. Også her. Og smæser vi ned her. Og så har vi allerede 2 signaturer. Sådan der. Jeg har også fundet nogle rest her. Jeg tænker, vi skal have lagt ind her. Det vi gør, i stedet for at klippe det hele tiden til at starte med, så limer vi den simpelthen på med det samme. Og så klipper vi den af og bukker. Det er så smart. Jeg skal så lige finde min lim. Den stod der. Og her. Sådan der. Så jeg starter med lige at proppe noget lim på alle kanterne her. Sådan der. Mit nye underlag her, det er det, som jeg også viste på min sidste film. Jeg er kommet i besiddelse af nogle rigtig lækre, flotte poesibøger og aviser og alt muligt lækkert. Jeg var nede i en mercadiser her, der er ved at lukke, eller der er lukket nu. Og de havde simpelthen bare de der bøger liggende. Så spurgte jeg, om jeg ikke godt måtte købe dem. Og det måtte jeg jo godt. Så de har ligget og ventet på mig i noget tid nu. Og så tænkte jeg, så passer det jo meget godt, når nu man skal lave et album jo. Så. Putter vi også lige ind i midten her. Og mere behøver vi faktisk ikke. Ikke den her. Jeg tager lige min falseben, hvis jeg kan finde det. Det har jeg forladt et eller andet sted. Det ligger det her. Så er det for, at limen er masket godt ned herpå. Så er vi sikre på, at der ikke er nogen lufthuller. Eller luftbobler, eller hvad det hedder. Sådan der. Det kan der nemlig godt forekomme med det her. Det er lidt dumt. Så piller jeg lige det her af. Fordi jeg bruger min nål i stedet for den der. Jeg bare sætter løg. Jeg har ingen negler på i dag. De trængte lige til at få noget luft. Så de har fået noget mandelolie i går aftes. Så min finger var godt fedtet ind. Sådan der. Jeg kan nok få dem her op. Det er jo klart. Sådan der, og ud med dem. De er så elektriske, de der små dimser. Sådan. Og så giver jeg den en ordentlig klat lim her. Man kan vælge at gøre det på 2 måder. Enten klipper du bare den her til langs kanterne her, eller også folder du det som et rigtigt album. Og jeg tænker, at vi skal folde det som et rigtigt album. Fordi så kan vi jo altid bytte vores signatur ud. Med de fyldte, eller der ikke er flere sider tilbage, hvis det er, man har reddet dem ud, eller hvad det nu er. Kan vi bare sørge for, at der lige er en lille kant på hver sin side. Og jeg skal lige klippe mig i øjet her. Sådan. Og så bruger vi den her til lige at glatte godt ud her. Så
vi er 100% sikre på, at det bare sidder fast. Lad os stikke det ding ud her. Det gør ikke spor. Det gør slet ikke noget. Bare se, så har vi den sådan her. Så tager vi en stor saks. Og husk nu, jeg er ikke god til at klippe i. Det er lidt hårdt at klippe i, fordi det er læderpapir. Men vi tager cirka en lille centimeter. Og nej, jeg har ikke lavet nogen... jeg har ikke tegnet op eller noget. Jeg klipper bare. Jeg ved ikke, om det er nok, eller om det ikke er nok. Det finder vi ud af. Vi kigger på det. Dem her, dem gider jeg ikke at gemme, så dem smider jeg bare ud. Og så skal vi klippe hjørnerne af, men vi skal lige huske at have et lille hjørne fra her. Sådan der. Og også her. Og her. Og her. Jo. Så jeg skal lige klippe det med. Her kan vi se, at den er ikke blevet limet ordentligt, så vi putter lige en kladim ind under her. Og lige holder nede. Sådan der. Der er heller ikke noget herinde under. Sådan der. Så gør vi det, at vi giver den her hele vejen rundt. Og jeg tager det på selve kartonen. Og ikke på mit læderpapir. Og hvorfor jeg gør det, det får jeg sikker på, at det sidder fast på mit karton. Hov, det skal lige siges, at det her, det var lige så langt som den her stykkerne. Stykkerne, de er, når de er foldet sammen, skal vi se her. De er 10, så de er 20 cm lange. Skal vi lige tjekke efter, 20 cm lang. Den er samme 20 cm lang. Og det var bare simpelthen en rest, jeg havde tilbage. Og så skal vi selvfølgelig også have noget til at dække ovenpå. Men der har jeg et lille udklip på den her avis her. Jeg tænker, at vi kan bruge. Så vi klister det her. Gennem her. Sådan der. Vi tager lige en til. Bare lige for at være helt sikker. Og lige en til. Ja, vi starter kun med at tage alle siderne af først. Sådan der. Og vi bruger lige den her til lige at glatte limen ud. Og lige saksene med her. Jeg har lavet sådan nogle smarte holder med nogle clips her ved siden af. Så de ligger lige ved siden af min hånd hele tiden. Det er rart. Sådan der. Starter vi lige med at... Vi skal lige have bukket ned her for resten. Så vi lige kan få den til at sidde. Når det gør på, så gør vi lige alle fire kanter her. Det kan være, man skulle have sat det her avis sammen her. Men skal ikke pyt. Og så prøver jeg bare lige at bukke det sådan en lille smule. Ikke vildt meget, bare lige sådan, så det buger en lille smule. Sådan der. Og vi tager også lige her. Den passer her, og den passer også her. Det man kan gøre, når man sætter den her på, så skubber man bare lige hjørnet ind. Men det skal jeg nok vise, når vi kommer derhen. Sådan. Så vi starter bare lige med at tage siderne af her. Så vi kan få vores sider ned og ligge. Og vi skubber den så hårdt ind som overhovedet muligt. Sådan der. Det er altid godt at starte fra
midten af og køre ud. Og nej, jeg prøver ikke noget bogbinderlin på den her gang. Og det gør jeg ikke spor. Fordi jeg skal have det til at tørre hurtigt. Jeg lægger lige dem her over til siden her. Og vi maser rigtig godt ned, så vi er sikre på, at den bare sidder fast. Sådan der, vi tager over på den anden side. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har altid taget på langsiden først. Vi skubber ind her. Sådan der. Og maser ind her. Sådan der. Der er den, der står og klokker sammen her et eller andet sted, kunne jeg høre. Ved jeg ikke lige, hvad var det? Det er i hvert fald ikke min nejlæg. Det var lige min kaffe. Og så inden vi tager siderne her, så kan man se, at der er lige en lille kant her. Så den skubber man bare lige ind med neglen. Bare lige sådan ind. Og det gør vi lige ved alle hjørnerne her. Bare lige sådan, så den lige kommer ind. Sådan der. Gør vi også herop, selvfølgelig. Sådan der. Og herop. Det får den ikke, får den der grimme spids til at starte med. Den kan godt gå i stykker. Den spids med tiden, så det er meget godt, man lige får den taget lidt ind. Men nu har vi skubbet den ind her. Men ikke rigtig ind her. Vi kan også godt sagtens bruge nålen. Sådan der. Sådan der. Og smager lidt godt op her. Jeg kan ud til alle siderne her, der smager godt. Sådan der. Og de der, de er lige til at løfte op her. Sådan der. Og så maser vi også lige ned her. Kan jeg vide, hvad det er, der står og klapper sammen her? Nå. Ja, det er det der rund dims der, jeg har liggende herovre. Med alle mine grad på. Der står der to glas, som jeg plejer at bruge til, når jeg skal male til vand. Men nu bruger jeg dem til at have nogle af mine tusser i, mine specielle tusser. Sådan der. Og vi løfter også lige dem her op. Sådan der. Så vi også lige kan fordele med derfra. Så kan man gøre det på flere måder nu. Man kan vælge at bukke den helt sammen, eller du kan vælge at lave nogle huller der ved midten. Men jeg tænker, at vi skal gøre sådan her, at vi ligesom laver det i en bue inden fra midten af, så kører man ud, og så folder man stille og roligt her. Men den skal ikke få foldet helt sammen. Den skal ikke knækkes på nogen måder. Den skal bare være sådan her. Men inden vi gør alt det, skal vi selvfølgelig også lige have et stykke ovenpå her. Så der har jeg ikke nogen rest liggende endnu. Men lad os se. Jeg har lige herovre i siden, der har jeg sådan et stykke her. Vi skal lige have det her væk her. Smider det ud. Åh, den begynder. Sådan der. Vi kan tage prisen hernede. Noget garanti, halløj. Eller vi kan gå op her. Hansson. Ej, hvor sjovt.
Det hedder jeg jo også til efternavn, jo. Men her, der er kun et S. Ved du hvad, den skal vi da have. Den skal vi have. Jeg tager lige min skære her. Ja, det er væk her. Sådan der. Og så skærer vi lige kanten af her. Sådan der. Nå, det begynder at fløde, så jeg skal snart have en ny kniv på, kan jeg se. Det var ikke så godt. Kip pyt. Nå, og hvor bred er den så? Den er... Vi siger 8,5. Det er her. Sådan der. Og få min kniv ud. Og så skulle vi have den 20, og vi tager den herfra. Måske jeg lige skulle skære kanten af her. Ej, det var ikke så godt det der. Det blev rigtig, rigtig dårligt. Den tager jeg lige med saksen her. Det er rigtig dårligt alt det her. Jeg håber lige, så man kan rette det lidt op. Ellers er der ikke nok ved det. Så jeg tror lige, jeg skal have renset hernede i. Det skal man måske gøre en gang imellem. Det kan også være med til at lægge papiret. Og det kan også være med til at ødelægge saksen, eller hvad hedder det, kniven. Så. Og så skal vi have den 20. Den er der. Så tager vi lige lidt fra. Vi tager to fra. Sådan der. Vi klipper lige det her fnuller af her. Sådan der. Fjerner lige alt det her fnuller her, jeg skal ud af her. Sådan der, så ser om det passer. Den passer sommer. Den er måske nok lige stadigvæk bred nok. Så vi tager lige lidt herfra. Det er lidt meget skævt her. Sådan der. Vi prøver lige igen. Det var straks bedre. Så det vi gør, det er, at vi propper klister på den her, på bagsiden. Og det gør ikke noget, man propper ekstra på. Sådan der. Det kan godt være, at min mand han kommer lige om lidt. Det her, det er fredag morgen. Han leger med min hund, kan jeg høre. Bange. Jeg tror, det er, fordi han står op nu. Jeg tror bare, jeg sætter to på her.
Sådan. Og så sørger vi lige for, at nælen sidder ordentligt fast her. Og der ikke er nogen luftbobler eller noget som helst. Sådan der. Og så tager vi lige min nål her. Kom i faren herind. Rolig nu. Du siger super, slap af. Sådan der. Vi tager det bare helt af her. Og så er det så fast på fingrene. Vi tager dem også lige af her. Man skal bare ikke lægge fingrene om lige det. Skal lige så sige, så sidder dine fingre fast. Sådan her. Og så lægger vi den lige fladt ned her. Og lægge den på midten. Det er så vist meget godt det her. Og så baser vi ned her. Og så bukker vi lige lidt her. Og så folder vi lige så stille og roligt med fingrene, så den kommer til at buge. Og ja, der kommer også nogle små hakker ind i papiret, men det er altså ikke noget at gøre ved. Vi kan så lige tage noget den her Gala Tricks og lige tage kanter på her. Sådan der. Nu tager den også lige herop. Jeg har fået den lidt højt op herovre, kan jeg se. Men det gør ikke noget. Skidt pyt med det. Skidt pyt. Så. Så kommer det sjove. Jeg har sådan nogle elastikker på sådan et gammelt glas her. Og de her, de er sådan nogle, de er ikke så store. Dem triller vi ind over her. Sådan der. Og så skiller vi dem lige fra hinanden. Sådan der. Så tager vi vores signature her. Og lige tager på kanterne. Og heroppe, det er fint, ne? Vi tager den også bare lige her, bare for sjov skyld. Og her. Så kan man godt se, at de ikke er klippet helt lige til. Men ved I hvad? Det gør simpelthen ingenting. Det er okay. Og så skal vi lige finde midten her. Sådan der. Og den kører vi ind under den første elastik. Den hele vejen igennem. Sådan der. Vi tager den anden. Vi gør det samme med kanterne her. Sådan der. Her kan man også se, at jeg har ikke fået det klippet, eller lagt det ordentligt lige, men det gør ikke noget. Det har også en charme. Det ligner også noget gammelt papir, jo. Vi tager også lige på den anden side her, bare lige for sjov skyld. Man kan også vælge at gøre det her på alle siderne her. Men nu tager jeg det bare lige her, bare for at vise, at man kan godt lave et hurtigt album. Og se, den her, den er meget hvid i den. Og det plejer midterpapirene jo også altid at være. Sådan der. Så sætter vi dem sammen. Og lægger dem ud til den ene side her. Trækker lige mine papir her, så de sidder fast. Og så skal de helt ned og ligge her. Så vi trækker i elastikkerne her. Lige så godt vi kan, eller lige så meget vi kan.
Og så vipper vi den her nedover. Sådan der. Og sørg for, at den bare ligger bag i. Man kan proppe noget front på, og man kan gøre alt muligt. Men jeg vælger ikke at gøre noget ved den her, på grund af, at jeg vil gerne kunne skifte mine papirer ud, når det er. Så bare se her. Så har vi et lille mini-album. Og der kan man så putte noter ind i, eller man kan putte noget andet ind i. Du kan tage noget, noget virkelig om her, så den bliver ved med at være lukket. Og ja, og ellers er det bare med at sidde og forme den lidt, som man nu har lyst til. Man kan også vælge, at der lige skal dutterne af her. Men jeg synes, det har lidt charme, at de stikker ud over. Så det var simpelthen en lille, et lille mini-album. Rigtig god fornøjelse. Vi ses derude. Hej hej.